Værsgo. Ja, men det her foredrag, det er en lidt en fortsættelse af noget, jeg snakker om her siden, der er tidligere. Præmissen er, at vi finder en UFO, men for at spare væk i cockpitet, har de lagt al deres dokumentation på UFO'en over på sådan en iPad-lignende genstand. Og for at folk ikke skal lave piratkopier, der så bliver DRM på, og den ikke kan komme i kontakt med licensserveren, så kan vi lære noget som helst af de her aliens teknologier. Det eneste, vi i og for sig finder, vi kan bruge sådan noget, det er et eller andet stykke smykke, hvor der sidder en anden gammel chip i. Og den undersøger vi med et mikroskop, og så finder vi ud af, at der ligger faktisk en ROM. Hvad kan vi lære af det? Det er faktisk en meget interessant opgave. Man kan selvfølgelig prøve at køre en strings på den, men eftersom de kører Altarian standard code for information interchange, så giver det ikke noget. Hvilken side om det er gået der? Ja, det er jeg lige. Så kan man selvfølgelig prøve nogle andre ting. Man kan for eksempel prøve at plotte det for at se, om der er nogle indlysende mønstre. Det er der tydeligvis. Der er nogle tydelige mønstre. En lidt bedre måde, det er at bruge sådan en Sierpinski. Jeg kan godt huske den her XKCD, hvor han plotter hele IPv4-space. Der er ikke så meget grønt tilbage, har jeg hørt. Hvis man gør det, så får man lidt andet syn på den. Fidusen med den her, det er, at lokationer, som er tæt på hinanden, også er tæt på hinanden på grafen. Hvor vi på den anden graf kører henad sådan her, så man skal lede efter lange linjer, der ligner hinanden. Så her så skal man lede efter arealer, det er vores øjne meget bedre til. Og der er faktisk, man kan se, der er en tendens til et eller andet heroppe. Et eller andet mønster her. Der er også nogle tendenser her. Der sker der et eller andet, der er rundt. Det bliver vi stadigvæk ikke meget klogere af. Vi er nødt til at kigge på det og antage, at det giver mening. Det kunne selvfølgelig godt være tilfældige data, så er vi screwed. Hvis vi antager det kode, så er der nogle egenskaber ved kode, man kan bruge til at udlede en hel masse ting. Hvis vi har et andet stykke kode, så er der nogle forskellige steder, man kan hoppe i. Hvis det er en pæn funktion, så hopper man ind i toppen og returnerer i bunden. Men der er ingen, der har sagt, det er pæn kode. Så man kan komme ind et antal forskellige steder, og man kan hoppe rundt i koden lige der. Men der er én ting, der er specielt, og det er, at man er altid nødt til at lade den til sidst. Den sidste instruktion i en kodesekvens går altid et andet sted hen. Ellers ville det jo ikke være den, der var den sidste i kodesekvensen. Så hvis vi kan finde nogle steder, hvor der må per definition være det sidste i en kodesekvens, så har vi noget, vi kan kigge på og kigge på som kode. Her er noget tilfældigt udvalgt maskinkode, hvor man kan se, hvordan det virker. Her har vi en funktion, der slutter, den her op som endloopen og kører videre derfra. Her har vi en returinstruktion fra en lille bitte funktion. Og så læg mærke til, hvad der sker lige bagefter. Der ligger et filområde. Et område, man ikke har brugt. Det kunne også være nogle variabler eller noget. Hvis man kan identificere et eller andet, som ikke er kode, så må lige før må der jo være en instruktionskode, der er jump eller en return eller noget. Så hvis vi kigger på den her ROM, kigger efter bytes, der er gentaget, altså de der fill-områder typisk, og så ser på, hvad der kommer lige før den. Så er der helt tydeligvis et mønster med, at den generelle fill-karakter her, det er 5F. Det var de der base-grønne områder, vi så før. Så er der lige en enkelt en her, hvor der står 55 i stedet for. Hvis vi lige sorterer dem lidt anderledes, så er det ret tydeligt, at der er et mønster. Der er ret mange af dem, hvor der står B8 lige foran, og der er nogle af dem her, hvor der står 81 lige foran. Muligvis også 82. Den der, den er meget suspekt. Hvis vi antager, at en byte er en instruktion, hvilken instruktion kan det så være? Det kan næsten kun være return. Hvis det skulle være jump, skulle man sige, hvor den skulle jump hen. Så med mindre de har prefix-notation, og det ville være meget svært at implementere i hardware, skal jeg helt sige, så er det her. Du kender vi allerede return instruktion. Vi har en mistanke om, at de andre to også er instruktioner, og vi har en mistanke om, at det formodentlig er jump-instruktioner. Dem tager vi med ved samme lejlighed.
Så dem lægger vi ind i disassembleren. Det her det er et Python-baseret disassembler, Reverse Engineering Toolkit, jeg går og arbejder på. Af datahistorisk, arkeologiske vinkler. Og en af tingene det er, at det der med at sidde og læse datablade og så hive bitfelter ud i hånden og sådan ting, det gider jeg ikke. Så jeg laver det sådan, så man kan definere instruktionerne på den her måde, og så skiller den det selv ad og finder de nødvendige bitfelter og ser, hvad der passer til. Det gør det meget nemmere at taste en disassembler ind. Hvis vi havde haft tekster, så er de også et rigtig godt sted at gætte på. Her kan vi for eksempel se, at vi har nogle bestemte sekvenser, som på suspekt vis kommer lige før teksterne. I det her tilfælde er nogen, der kan se, hvad det er for nogle maskinkode. Nogle gamle Amiga-folk. Det er faktisk 68.000 det der. Men det har vi ikke i det her tilfælde. Der er vi ikke nogen tekster, der kan hjælpe os. Vi har heller ikke nogen let genkendelige floating point-tal i IEEE-notation. Så vi må nøjes med vores return-instruktion. Men hvis vi så kører disassembleren med de her tre instruktioner, vi tror, vi har fundet, så begynder vi at få sådan nogle ting ud. Og hvis vi har ret, så er det jo forholdsvis indlysende, at så har vi nogle andre enkeltbyte-instruktioner også. 32 må jo være en enkeltbyte-instruktion. 15 må også være det, hvis det her, de her to instruktioner vel at mærke er rigtige. Hvis man skriver en lille smule Python-kode, så kan man sige, regn igennem det her, vis mig alle de steder, hvor du har en byte, der ikke er disassembleret, imellem to instruktioner, som er. Og det er så det, vi har. Her der har vi det, hvilken byte det er, her har vi, hvilke adresse det sker på. Sådan en, hvor der kun ligger en link, hvor man kun har et enkelt eksempel på den, den er ikke så pokkers stabil at bruge, fordi der kan være, man kan starte med disassembleret inden i din halv instruktion, når man gør det på den her måde. Men når man begynder at have tre af dem ad gangen, så begynder det at lugte. En af dem er for eksempel den her, 14. Den sker tre steder. Den ser forholdsvis sandsynlig ud, så den tror jeg roligt, vi kan erklære, at der er en instruktion, der har byte 14. Vi aner ikke, hvad den gør, men vi ved, der er en instruktion, som sandsynligvis bare hedder 1-4-hex. Den lægger vi ind også. Som regel har kode nogle strukturerede områder. De opstår næsten automatisk altid. Man ender næsten altid med et eller andet case statement. Eller et eller andet. Og her der har vi noget meget suspekt udseende kode. Ovenikøbet i slutningen af image faktisk. Vi har den her 5F, som er den, der blev brugt som default. Det er ret godt gæt, at det er no-op. Det er næsten altid det, man bruger som default byte, eller default instruktion. Men det ved vi ikke, så det kan vi ikke rigtig tillade os at gå efter. Men vi har den der, hele vejen deroppe. Og ret meget, der tyder på, at det er en 2-byte instruktion. Vi er i hvert fald sikre på, at der er nødt til at være en instruktion, som stopper inden den her bestandet return. Så vi arbejder os baglængs i kodestrukturen. Og return, instruktion for instruktion bagud. Jo mere kode man har at kigge på, jo mere effektivt kan man gøre det. Jo større statistisk materiale får man. Det her det er sådan en anden sjov lille sekvens. Jeg har en mistanke om, at det her ordentligt er. At det her det er en jump-instruktion. Hvis vi kigger på argumentet til det passer med, at den går ned på 8F3 her. EF, det kunne passe med, at den gik derovre. F3 også her. E4. Der er ret meget, der tyder på, at det der det er simpelthen den absolutte adresse. Den skal jumpe til. Jumps, de kan typisk være lavet med en absolut adresse, hop til adresse 2000. Eller også kan de lave med en relativ adresse, hop 400 bytes længere ned, eller 200 bytes tilbage. Eller sådan der. Der er meget, der lugter af, at det her det er absolutte jumps. Hvis de var relative jumps, så ville de alle sammen være en lille smule bagud. Det ville være et negativt tal, hvis vi kigger sådan ind på det. Men der er noget, der ikke hænger sammen her. Det, der ikke hænger sammen, det er, at image er større. Et absolut jump med 8 bits
hænger ikke sammen med, at vi har adresser, der er meget større end 8 bit. Vi er ikke helt færdige på det her punkt. Hvis vi kigger på den her, så er der de her striber, som er 2 kilobyte hver. Det lugter meget langt af, at der foregår en eller anden form for bank switching. At der er et hukommelsesystem, hvor man kun kan se noget i hukommelsen af gangen. For eksempel 2 kilobyte. Så er man nødt til at lave sin kode meget omhyggeligt, så man hopper fra den ene bank til den anden og tilbage igen. Og man kan ikke bare lave et funktionskald over en anden bank. Fordi returnadressen, der skal den lige ud og vippe hardwaren først, så man også havner på den rigtige side. Så der er en god grund til at mistænke det her for at være bankskudset. Hvis det er tilfældet, så skal jump-instruktionen kunne klare 2 kilobytes frem og tilbage. Og hvis vi gætter på, at det er definitionen, så ser det sådan ud. Så er der 3 bits her og 8 bits der, 11 bits i alt. Og så er det lige pludselig en hel masse herovre, så er det faktisk alt, der hedder noget med 8 og noget, der er mindre end 7, som er jump-instruktionen. Hvis vi gør det, så dukker der pludselig en masse jump-instruktioner op heroppe i starten af koden. Med en anden underlig instruktion imellem. C8, C8, C8. Det her, det er en dybt suspekt system. Prøv at lægge mærke til de tal, der kommer efter C8. 37, 31, 32, 33. Der er 7 forskellige værdier. Og vi har 8 memory pages i alt, og vi er på page 0 her. Det her er efter al sandsynlighed vores page switching kode. Vi ved ikke, hvad den gør. Den tager de her 37, 31 osv. og gør et eller andet med dem, men hukommelsessystemet giver sig til at ændre side. Den prøver vi at fylde. Vi laver en jump jump her, hvor vi siger C8 sidenummer herover og så en almindelig jump instruktion bag. Så ser den der kode pludselig sådan her ud. Vi starter med at strive long jumps til alle mulige andre sider i maskinen. Det er en meget sandsynlig måde at lave page switching på, så hopper man ned til en af de her, når man skal hoppe over til en af de andre sider. Vi har ikke fundet ud af, hvordan man kommer tilbage ind. Det er motivet. Det ser meget lovende ud. Men det bliver bedre end det. Vi så ser på, hvor de hopper hen. Kigger på adressen, de havner på, så ser vi, at de alle sammen hopper til et stykke kode, der ser ens ud. I alle de 7 andre sider. Bortset fra, at der er en byte, der ser anderledes ud i dem alle sammen. Som svarer til det sidenummer, man hopper til. Den slags konsistenstjek kan være med til at give en tillid til det, man har lavet. Det faktisk har noget med virkelighed at gøre. Jeg har læst en del papers i forbindelse med at både rode med de her ting. Der er en hel branche, der går ud på at opfuskere kode, ikke mindst Java-kode. Og de fleste af de papers, der findes om det, det er nogen, der har et produkt, de pusher bagved. Og de laver klasser om, og de gør den ene ting, og de gør den anden ting. Altså. Men den eneste ting, der ikke er nogen af dem, der nævner, det er, at al reverse engineering må jo starte og slutte med, at vi antager, at koden gør noget intelligent. Hvis man lavede et nonsensprogram, i og for sig bare fyldte nogle tilfældige bytes i, som gjorde, hvad de nu gjorde, så ville man ikke kunne reverse engineer det program, for der er ikke nogen mening bagved reverse engineer. Og så ja, der må være et marked for at lave sådan en Java-obfuskator, som fylder en masse nonsenskode i. Det vil gøre det meget, meget sværere at reverse engineer det, fordi man har den antagelse om, at det gør noget intelligent. Så for eksempel, hvis man skal offuskere sådan noget kode, jamen så fylde noget kode ind imellem, som giver sig til at regne, hvad ved jeg, primtal ud? Det vil forvirre folk dybt, fordi det forventer de jo ikke i en eller anden jævn. Men selvfølgelig er det noget mere til CPU, det er bare ærgerligt for dem, som skal gøre det. Men antagelsen om, at det er, at der faktisk er mening i det, man foretager sig, eller det, man prøver på at studere, den er meget vigtig. Og det er også vigtigt, at man holder sig for rede, at der er ikke nogen, der skriver perfekt kode. Så hvis man kommer her, det hele passer på nær en ting, så kan det jo godt være, fordi de er nogle botnakker, som har lavet en fejl. Men det kan også være, fordi der er en anden obskur detalje, man ikke har fundet. Jeg havde et image, jeg sad og arbejdede med, hvor det lå i 2 prommer
e-propper, men i fire dele. Og normalt ville man jo så have del 1, 2, 3, 4, men det var det ikke, det var del 1, 2, 3, 4. Og det så sådan set meget godt sammenhængende ud, bortset fra, at der lige var nogle bestemte jobs, som jeg så havnede midt i. Ikke? Indtil man så opdager, hvis vi bytter de der to, så passer det. Så det er sådan en puslespilsproces, det er sådan en sudoku for viderekommende. Med at bygge nogle hypoteser og sige, hvis den er den, så skal den, og så skal den, og så skal den, og det kan ikke lade sig gøre. Men man kan komme for bagsen langt. Her er et andet sødt lille eksempel. Læg mærke til, at vi har en jump her. Vi kan kun komme til den her instruktion, hvis vi jumper til den, eller caller til den. Den her instruktion fortsætter ikke ned til den. Så der er sted, hvor der er noget, der hopper hertil, eller laver et call hertil. Det her jump hopper tilbage til lige bagved. Her har vi D5, her har vi D6 adresser. Så vi ved faktisk også, at 0,4 det er en indbejdsinstruktion. Men mindre selvfølgelig, at det er et eller andet databyte for en instruktion længere op, men der er god grund til at tro, at det er en instruktion. Men det vil sige, at vi må kunne lede efter nogle jumps, der havner her. Dem har vi ikke nogen af. Jeg har kigget efter. Det lugter langt væk af, at det her det er en subrutine. Så kan man begynde at kigge efter, har vi noget, der ligner calls, der havner hernede? Det har vi faktisk. Her har vi en, der hedder 8ED5. 8ED5, 8ED5, 8ED5. Jump-instruktionerne, de hedder... hvor er det den henne? 86B8. 8E og 86, der er en enkelt bit, der er sat herop. Der er rigtig meget, der tyder på, at det der det er en call-instruktion til en absolut 11-bits adresse hernede. Hvis vi forfølger den teori, så længe vi mærke til, at det var en dårlig vendt farve her, så står der 8EDF her i to andre instruktioner. Så her har vi simpelthen en række af funktionskald, men ikke 5A-instruktionen. Det lyder meget, meget sandsynligt. Lad os prøve det. Vi lægger en jump subroutine ind i vores disassembler, så prøver vi at køre igen. Nu er der pludselig en masse kode, der ser meget mere. Det her er det samme, som det vi så på lige før. Nu er det bare blevet disassembleret, så selve funktionen er røget ud nede. Det her det er meget sandsynlig kode. Og det giver os igen nogle enkelte byte instruktioner at arbejde med, som vi kan fylde ind. De vil så fjerne nogle bytes andre steder osv. På den måde kan man arbejde sig ned igennem og isolere, hvor store alle instruktionerne er. Her var en anden flot en. Vi har en jump-tabel her. Nu er der nogle elektronikfolk. Ej, det ved jeg lige med. Hvis vi kører vores, hvilke enkeltbytes har vi, der ligger nogen steder i den funktion, så ser det meget anderledes ud nu. Vi har mange flere enkeltbytes, vi ikke har redegjort for imellem instruktionerne. Nogle af dem rigtig mange steder. Men man skal også være varsom. Her har vi to alternative teorier for sen bytebyte. Enten er det en enkelt instruktion, eller en enkelt byte instruktion, eller også en 2-byte instruktion. De kan begge to lade sig gøre, men den ene er mere plausibel end den anden. De ting, man kan kigge efter her, det er for eksempel, hernede der har den som argument 70, 80, 60 og 50. Det lugter lidt af en systematik. Prøv at lægge mærke til det herovre. Herop har vi en jump, der pludselig jumper langt pokker i vold. Hernede, der ligger de alle sammen pænt inden for hinanden. Det er fordi heroppe, der har vi... Hvis det her det er en enkeltbyte instruktion, så bliver det her til en jump instruktion. Der hedder 8081. Mens hvis det er en dobbeltbyte instruktion, så bliver det til en 8181, en helt anden jump instruktion nedenunder. Det er den der fare med, hvor er det, man disassemblerer, når man ikke har dem alle instruktioner med. Man kan så også kigge på de bytes, man stadigvæk ikke har redegjort for. De her D1-instruktioner, som lugter 10, 8 og 10, det lugter igen af en systematik. Så her må man foretage en vurdering og sige, den her ser mest sandsynlig. Man kan ikke bare slavisk sige, okay, alle de steder, hvor vi har en enkelt byte omgivet af to instruktioner, så den ene byte
Det er en instruktion. Sådan virker det ikke. Man skal stadigvæk tænke, man skal stadigvæk prøve at se, om koden vil give mening, hvis den gør, eller hvis den bliver skilt af på den måde. Så vi kan lægge tre nye instruktioner ind her. Det er gået skilt i dine. Den her jump-instruktion havner der. Den her jump-instruktion havner der. Den her havner der. Den her havner der. Den her nede havner der. Det kan vi bruge til at skille de her 4 bytes ad i muligvis 1 eller 2 byte her, men i hvert fald D0 starter en instruktion. Jeg har tilladt mig at være en smule optimistisk her og sagt, vi ser ret mange af de her D'er. Så jeg tror simpelthen, at DX starter en instruktion. Fordi vi har dem alle mulige steder i koden. Så jeg tæller mig at give det 4-bits felt, der hedder R her. Fordi jeg har en mistanke om det rigtige. Og så er den her tabel. Hvis nu der er nogen hardcore elektroniknørder, Arduino-nørder her, så genkender de den talsekvens. Det gør jeg i hvert fald. Man kan jo godt have lov til at være heldig en gang imellem. Men de fleste computere har jo fat i noget virkelighed. Og det har den her faktisk også. Det her, det er en dekodetabel til 7 segmenter. Hvis vi starter med den der, så er det et 1-tal. Der er 2 segmenter, der er tændt. Hvis vi tager hernede, så har vi 7-tallet. Der er 1 mere, der er tændt. De er nummereret A, B, C, D, E, F og G. Det her, det er simpelthen en dekodetabel til 20 segment. Cifrene 0 til 9. Så har man jo pludselig fat i noget, hvor man kan begynde at tænke på, hvad der er koden gør. Tilsvarende kan man finde tabeller, der oversætter mellem hex og decimal, for eksempel. Eller alle mulige andre former tabeller kan være med til at give en idé om, hvad der foregår. Og nu kommer jeg så til, hvor jeg... hvis der er nogen af jer, der har lyst til at prøve at arbejde med det her, så vil jeg godt fortælle, give jer resten af foredraget igen senere, når jeg har haft en times tid eller to til at lege med det. Men ellers så kommer historien her. AT&T havde et telefonproblem, som hed, hvordan fanden får vi telefonsamtaler nok flyttet fra New York til Los Angeles? Det startede med, at man havde 2 tråde med 1 telefonsamtale. Så lavede man et phantom-princip, hvor man havde 3 telefonsamtaler på 4 tråde. Så begyndte man at modulere dem op i frekvens, så man fik 12 telefonsamtaler på 4 tråde. Så begyndte man at bruge koaxkabel. Først fyldte man 600, 1800, 3600, 10.000, og man endte op på at have 13.000 telefonsamtaler på et koaxkabel til at sove i USA. Du kan læse det hele i Bell Systems Technical Journal, du behøver ikke kun lukke det. Det er fuldstændig sindssvag teknik, det de gør. Jeg har købt mig sådan en lille Kobo e-book reader og lagt hele Bell Systems Technical Journal på. Det er fantastisk, når man sidder i en lufthavn og har noget at læse. De bruger hele frekvensområdet, stort set fra DC op til 66 MHz. Og det duer jo altså ikke, at man ikke har nogenlunde jævn frekvensgang i de enkelte telefonsamtaler. De enkelte telefonsamtaler fylder 4 kHz hver op igennem det her multiplexet op i større og større bund. Så de har sådan et mål for, at frekvensgangen på det her, den skal være plus minus 1 decibel fra 0 til 66 MHz fra New York til Los Angeles. Og det er ikke sådan, at man kan gå fra New York til Los Angeles i luftlinje. Man er sådan nødt til at gå udenom bjerge og sådan nogle ting. Hvis man havde 4.000 repeatere på den, og de der har en fejl på en 100-del decibel, så er det altså 40 decibels fejl, man har. Og de er jo alle sammen lavet på samme fabrik, så de har sandsynligvis det samme lille hul. Det går ikke. Så man sætter equalizers ind. Man har sådan et system, hvor man har, og ikke til alle de små tal her, men man har et stykke kabel på, jeg tror, 75 km. Og så har man sådan en større og forstærkere situation med en 16-bånds equalizer, hvor man sådan får det gjort vandret igen. Og så banker man det ned i den næste. Og så for hver evig eneste mil i et eller andet mandhul, står der en forstærker.
hele vejen overlås. Og så ender de altså med at ligge inden for plus minus en halv decibel, for man skal jo have maven op til specifikationen på plus minus en halv decibel. Det der, det er fuldstændig sindsoprivende teknologi. Det er jo ikke sådan, at når man har 13.000 telefonsamtaler, så nytter det jo ikke sådan på stærk, at den går syg eller løber fuld af vand eller sådan nogle ting. Vel? Altså pålidelighedskravet er jo, at det hele virker hele året på nær maksimalt 4 minutter. Det er sandsynligvis en af de største elektroniske tour de force, der nogensinde har været længe. Ja, så skal man tænke på, at de samtaler lige koster måske en dollar per minut per stykke, ikke? Jo. Igennem, altså. Ja, jamen, altså, men det er mere den der med at grave 4.000 repeater ned tværs over USA. Heldig for ikke at have stykket i New Mexico. Eller for den tage skyld over The Rockies. Men det er så også umiddelbart, før man finder ud af, at man kan sende lys igennem fiberglas og begynde at lege. Hvor vi endte af midt 80'erne, eller? 76. Da man sætter L5i i drift. Hewlett-Packard laver selvfølgelig en løsning på det. Fordi hvordan fanden kalibrerer man alle de der equalizer og sådan noget. Så de laver et sæt måleinstrumenter, som består af en, det man kalder en agil frekvensgenerator. Og en målemodtager, som reelt set er en radiomodtager. Den er faktisk meget populær blandt radioamatører nogle dage, fordi den er utrolig præcis og kalibreret og graver alt ud af jorden og sådan noget. Og jeg har sådan en af den der generator, fordi den har nogle forskellige interessante egenskaber. Og så holdt den op med at virke. Og så må gode dyr rødne. Og så er der jo heldigvis til sådan et Hewlett-Packard-udstyr, en manual, der indeholder også en servicemanual. Og så kigger man i servicemanualen, og så sidder der så den her processor. Og det var så, hvad der var af dokumentation på det. Jeg gav mig til at google den, og det var, hvad der var af dokumentation på den. Okay. Så henvendte jeg mig til en, jeg kender som arbejder over hos Hewlett-Packard, og sagde, hvad, kan du ikke gå ned i jeres arkiver og se, om der findes et gammelt datablad? Jo, det kunne man godt. Igen, man har regnet ikke med, at det var dukket op. Nå. Ja, det var en lidt pinlig historie, fordi de havde leveret en hel del udstyr til Department of Defense. Og så havde Department of Defense kommet og godt ville have en ændring, så de var nødt til at lave et helt nyt CPU-bord at sætte i, fordi bare fordi det var gået 25 år. Og det er sådan set historien for, hvorfor jeg gav mig til at prøve på, at disse simpelthen noget kode, jeg ikke havde instruktionssætning til. I mellemtiden er der så faktisk dukket noget mere information på den op. Det her, det er, hvordan jeg fik koden ud. Koden ligger i de to promkreds, der er derovre. Det ville jeg helst ikke lade ud, så jeg satte min logikanalysator på. Så er det så heldigt, at de fleste kvalitetsstykker elektronik, de starter med lige at prøve at lave en checksum. Så vil sige, meget hurtigt efter man laver en reset, der accesser den hele rommen. Og det kan man så fange med sin logikanalysator, og så kan man få den til at save det i en fil, og så kan man hente den i FTP, og så kan man så give sig til at regne på det. En lille detalje, jeg ikke har nævnt, er, at den her, den har en lille... Den har adressebussen er inverteret. Så adresse 0, det er, hvor den har bare et bit på adressebilledet. Indtil man lige gennemskuer den lille detalje, så kan man ikke få noget som helst til at give hoved og hale, for det ligner instruktionerne at køre baglæns. Den skal jeg have tilføjet til mit toolkit, og den skal man lige holde øje med. Men den er dukket op andre steder. Det her, det er benforbindelsen på den. Og så dukkede det her diagram op, som kommer fra en manual på et interface-kort til en af HP's bordregnemaskiner. Som havde sådan tre slots, man kunne sætte cartridges i, og så kunne man så sætte analoge og digitale signaler og båndstationer. Og der har de altså brugt den her samme nanoprocessor, som de kaldte det. Og der var sådan et, i manualen, der var sådan et blokdiagram over den, som afslører nogle ting, vi kan bruge. For eksempel afslører den, særlig nemt at se, jamen her står der register 0, og så står der comparator. Det vil sige, at vi ved på det her punkt, at alle jump 0, jump non-zero, alle de her instruktioner, de arbejder på register 0 og akkumulatoren. Det er en meget, meget stor hjælp, skal jeg helt sige. Men jeg havde sådan set gennemskuet den detalje før. Den er også, det er sådan en forløber for mange af de her microcontrollers, altså RVR'en, som vi bruger i Arduino og sådan noget, fordi den har simpelthen 8 direkte IO-ben.
som den kan stå og hive i. Det den ikke har, det er, at den har ikke nogen rambus. Den har et 11 adressebit til rummen herovre. Men den er simpelthen ikke designet til at have ram. Så hukommelsen sidder på som IO-enhed. Den tager også lige et øjeblik at gennemskue. Der sidder derovre sidder fire ben, som kan vælge 16 IO-enheder. Udover de her 8, man så har her. Og en af dem, det er så adressen, man vil læse fra RAM. Og den anden, det er så de data, man så vil læse fra RAM. Og det er de selvfølgelig, det er Hewlett Packard folk, så de laver det smart. Så der er også en auto-increment og auto-decrement på hukommelsen derude. Den var hård gennemskud. Men den havde jeg også gennemskud, inden jeg nåede det. Så det kan det altså gøre. Jeg lavede en... ACM kørte en konkurrence, en programmeringskonkurrence for unge teenager og sådan noget. Og så lavede jeg ved samme lejlighed en unprogramming konkurrence med det her image. Jeg sagde, hvad er der nogen, der kan finde ud af, hvad det her det er? Hvis man hellere vil lave den modsatte øvelse. Og der var så en af, skal vi sige, de kendte hackerteams, som kastede sig over opgaven. Og skilte den ad i løbet af 3 dage. Det er væsentligt hurtigere, end jeg gjorde. Men i løbet af 3 dage havde de faktisk instruktionssættet på den her. Uden at vide, som jeg gjorde, hvad det var for en maskine, den kom ud af. Desværre var det lidt nogle paphat, fordi ideen i konkurrencen var, hvad kan man få ud af det her image? Ideen var ikke at finde ud af, hvad det var, der stod hjemme på mit bord. Ikke? Så i stedet for at arbejde færdigt og sige, klappet er klar, ikke? Så kan de så til at google efter det, for at finde ud af, hvad det er for noget. Ikke? Det er jo ikke sportigt. Jeg kunne godt have skåret det mere ud i pap, men jeg er ikke sikker på, at det havde hjulpet over den gruppe. Men jeg er meget imponeret over, at de gjorde det på 3 døgn. Det er nok ikke 3 dage, det er nok 3 døgn, når det er det syge. Men jeg har deres ørklok, den sendte de som bevis på, at de havde gjort det. Altså hvad? Altså deres log for deres chat, hvor de sidder og skiller den ad. Det er meget, meget imponerende. Det er det. Men det kan altså lade sig gøre. Vi er ikke fuldstændig fortabt, hvis vi kigger ud. Og så skete der så det her for et par uger siden, at på noget, der hedder bitsavers.org, som er data, Computer History Museum over i Palo Altos, arkiv over gamle dokumenter og filer og sådan noget, har de fundet en harddisk med en backup-kopi af Hewlett Packards HP1000 source code. Og blandt andre ting der ligger også kildeteksten til en dims, der hedder HP9411, og i parentes bemærket 1230. Som er en HPIP-dims, der kan styre nogle relæer, som kan drive styre nogle UHF-relæer, som de har brugt til noget udstyr, de har solgt til noget. Den er skrevet på den samme mikroprocessor. Der sidder den samme i, og her har vi så pludselig et stykke original kildetekst til den her mikroprocessor. Og så er det jo sådan set bare at gå baglæns. Og det har så den fordel, nu ved vi faktisk, hvad instruktionen faktisk hed dengang, og her kan vi så se 137 hex, eller octal, det er faktisk 5F hex. Så det er faktisk vores lower-instruktion. Og der er 2 instruktioner, som jeg har i den anden kode, som den her ikke bruger på noget tidspunkt. Som jeg så ikke... Jeg ved ikke, hvad deres rigtige navn er, men jeg ved, hvad de gør. Der var nogle detaljer, som blev opklaret af at få den her. Om ikke andet, som sagt, nu har vi så de rigtige navne på. Så det lykkedes faktisk i løbet af en stykke tid at lave det fulde instruktionssæt for en processor, vi ikke vidste noget om, inden vi fandt dokumentationen. Det eneste, der er forandret efter, vi fandt den der kildetekst, det er navnene herude og er forandret til de rigtige navne. Det synes jeg har været en ganske underholdende lille øvelse. Og meget betryggende, rent dataarkæologisk. En af de ting, der begynder at ske rundt omkring på tekniske museer og computermuseer rundt omkring i verden, det er, at man får indleveret efterladte papirer fra folk i branchen. Og der ligger papirstrimler og hulkort med programmer. Nogle gange har man kildeteksten i programmerne. Nogle gange har man bare en hulstrimmel, som nogen har gemt i 40 år. Nok ikke uden grund. Hvad ligger der så på det? Det er ikke engang sikkert, at vi ved, hvilken computer de har brugt den på. Og der synes jeg, at den her øvelse har været meget afklarende for mig i hvert fald om, at det ikke er et tabt dokument.
vi har faktisk en chance for at gennemskue, hvad fanden der foregår på sådan nogle strimler og på sådan nogle gamle datamedier. Og jeg synes også, det er betryggende at vide, at hvis vi skulle finde UFO, så har vi også en chance for at skille deres teknologi ad. Forudsat, den virker bare nogenlunde ligesom vores gør. Altså ud fra nogle af de samme idéer og forudsætninger. Er det en sund antagelse? Det afhænger om Turing havde ret. Hvis han har ret med sin Turing-maskine, så er det en temmelig sund antagelse. At hvis det vi er en generel maskine, så er der forholdsvis begrænset antal måder, du egentlig kan lave en computer på. Men altså, hvis det vi finder, når vi åbner kassen, det er en bunke biologi frem for elektronik. En biologi-tøvmaskine. Jamen, det bruger man inden for DNA. Det går ikke så godt med det. Blandt andet, fordi det er tydeligvis det med, at det skal give mening. Det er sådan pop-pop. Selve den bagvedliggende software, altså det her, det er en Python-pakke, jeg går overhovedet med, som hedder PyRevEng, som er en generel reverse engineering-pakke. Der findes masser af reverse engineering software, men det er alt sammen targetet enten til x86, fordi folk leder efter spyware, eller prøver på at lave spyware, eller også til 68.000, fordi folk prøver på at finde ud af, hvad der kørte på deres Amiga. Men når man kommer ud og obskurer CPU'er, som vi gør i data-arkæologiske sammenhæng, så kan man ofte godt finde disassembler, som kører på MS-DOS 3.11, som en eller anden har skrevet en gang i Turbo Pascal. Men det er ikke rigtig et værktøj, man kan bruge til en egentlig udforskning af det. Derfor vil jeg godt have noget, som er portabelt og som er konfigurerbart på den her måde. Så det var, den forberedte del af foredraget. Har du haft det prøvet af på andre? Jamen jeg har efterhånden helt koden af de fleste af mine måleinstrumenter derhjemme. Fordi det er gode eksempler. Altså, en af de ting, det er, når man sidder og arbejder med sådan et værktøj, det er en fordel at arbejde på relativt moderat størrelse programmer. Indtil man får noget, der virker, så kan man så begynde at fylde store ting igennem det. Altså EEPROM'er er nået til, hvor de er begyndt at blive upålidelige. En EEPROM virker ved, at man klemmer en ladning op i en isoleret gate. Når man så lyser med ultraviolet stråling, så kan den så fise ud igennem grund af sådan en effekt. Men den fiser altså også stille og roligt ud af sig selv. Så EEPROM fra 70'erne begynder at lave fejl nu. Steder som lyskryds, styring, massespektrometre, som er det eneste i hele Danmark, som er kalibreret efter en af de kilder, man havde, før man rev Risøen ned. Sådan nogle ting. Og gamle måleudstyr også. Og der begynder man simpelthen at se, at der er 1 bits, der er blevet 0 bits i EEPROM'en. Og derfor er der sådan systematiske processer i gang med at få læst kopier, mens tid er, fordi det kan man altid brænde en ny ind og sætte i. Og derfor er der temmelig mange ROM-sæt, der er læst ind for HP-instrumenter. Fordi de står i høj kurs i alle mulige elektroniske sammenhænge. Så jeg har brugt nogle af dem, og også nogle af mine egne, som testdata. Hvilket vil sige, at der er en vis bias i øjeblikket med 6800 og 68.000 CPU'er. Men jeg arbejder også på regncentralen 7000 CPU, som er en 16-bit Nova nede bagved. Og nu så også den her underlige proces. En af dem, jeg har haft størst problem med, det er RCA's 1802-processor. Som vi brugte på? Havde pongspillene. Diverse rumsonder. En hel del styringer. Det er en af de få mikroprocessorer, som er godkendt til brug i styringer på atomkraftværker. Den er meget speciel. Den er lavet i en fysisk proces, som gør den meget resistent over for stråling. Ikke per design, men fordi sådan endte det med at være. Det er også den første statiske CMOS CPU. Den behøves ikke en fast klokfrekvens. Du kan single-step den. Du kan skifte frekvens fra en instruktion til den næste. Den er fuldstændig statisk. Og så har den 16 registre på 16 bit. Og så har den 2 registre på 4 bit. Og det ene af de 4 bit registre peger på, hvad for et register, der er dit indeksregister. Og det andet 4 bit register peger på, hvad for et af de 16 registre, der er din programtæller. Og det er en virkelig bizar konstruktion. Fordi du kan faktisk ikke disassemblere den kode, uden at vide, hvad du har i registret.
hvis du ændrer på det der 4-bits register, så er det et jump et eller andet sted hen. Og så det gør koden temmelig speciel. Så der har jeg arbejdet med en facilitet, hvor man... Altså en af problemerne her, det er jo, så kan man jo så sidde og tænke på, hvad SEZ-instruktion det faktisk gør. Det er sådan en skip, even or zero i det her tilfælde, men hvad gør en RSA-instruktion? Så der er arbejdet med noget kode, hvor man laver en pseudo-beskrivelse af instruktionerne i et andet sådan noget pseudo-højniveausprog, som man så faktisk skal kunne evaluere, så når man kan sige, jeg har en subroutine her, jeg har en mistanke om, at den konverterer fra binær til decimal. Kan du ikke prøve at simulere en kørsel igennem den, hvor det her register starter med at være 57, og så eksekverer den her pseudo-instruktion dernede, så kan man jo så se, at man har ret i, at det ender med at være noget andet. Og det er der tydeligvis en potentiale, men der er lang vej nu, før jeg har det til at blive. Og en af problemerne er, så skal man jo for eksempel lægge hele 68.000 instruktionssæt ind i pseudokode også. 68.000 har sådan en reference manual, så det kommer til at tage et stykke tid, før jeg bliver færdig. Men det er egentlig de ting, jeg arbejder med. Men det er spøjs ting at gå bare ud. Ja. Har du en idé om, hvor mange, altså sådan i store runde tal, timer sådan noget, har kostet at lege med? Altså du sagde, at de har gjort 3 døgn, men du har ikke sagt, hvor mange de var, for eksempel, ikke? Jeg kan ikke helt se ud af deres chatlog, hvor mange de præcist er. Men hvad vil du tro, altså? Jeg gætter på ikke over 10. Det er de i hvert fald. Og mere sandsynligt kun 4 eller 5. Men det er jo ikke konstant ansat hen over de 3 døgn. Så vi taler 3-5 måneders arbejde, så er det også over de her 2 flere. Vi taler om, at det kan gøres relativt hurtigt. Og så kan man så vente om at stige, lure mig om ikke at sige, at IA har stået med samme problem på et tidspunkt, og KGB også måske. Hvor man har stjålet et andet stykke udstyr, og ikke vidste, hvad det var, man havde stjålet. Det skulle være mærkeligt. Jeg er sikker på, at der er nogen, der har gjort det før, men de har ikke publiceret det. Der er ingen tvivl om, at opgaven har forskellige sværhedsgrader, afhængig af, hvad det er for en computer, du sidder med. Nogle computere har jo decideret bizarre arkitekturer. Og der vil jeg så nok sige, at jeg synes egentlig, at den her ligger i den høje ende. Den lille detalje med, at RAM, det er en IO-enhed, er ikke... Jeg havde brugt ret meget tid på at lede efter, hvor der var nogle instruktioner, der skrev RAM. Og ikke fundet nogen, og det er fordi, der er ikke nogen enkelte instruktioner, der gør det. Der er klumper af 3 instruktioner, som gør det. Det tog lidt tid, før jeg gennemskudte det. Så... jeg kunne godt forestille mig, at man kunne bygge processorer, som kunne være svære at reverse engineer. Og selvfølgelig kan man gøre det med kryptografi. Man kan jo godt have sådan en anden kaskade kryptografering. Sådan så du kryptograferer instruktionerne med, hvad du nu selvfølgelig har i akkumulatoren på det tidspunkt. Hvis du er god nok til at forudsige det, så kan du godt skrive en assembler, der gør det. Men held og lykke med det, hvis du får nogle andre data ind, end du forventer. men i forhold til de maskiner, jeg kender, det er ret mange maskiner, jeg kender, jeg selv. Så tror jeg ikke, der er nogen af dem, man ikke ville kunne reverse engineer efter det her mønster. Så jeg tror, at maskinen igen, hvis det er maskiner, der er bygget til at gøre noget fornuftigt, så har du den hage, eller den krog at tage fat i, at de gør noget fornuftigt. Og dermed kan du spille der. Ja. Hvordan vil det påvirke, hvis der ikke er nogen arkitektur, hvor du har for eksempel, du har en job, men nogle af de næste instruktioner efter vil allerede være læst ind? Så har vi jo balladen, ikke også? Så får du så balladen, når du skal se, at det kunne altså, det er jo spark, det er jo spark til arkitekturen, ikke også? Ja. Indtil man har fået den idé, at man kan lave en computer på den tørrede måde, okay. Nå, men altså, det er en relevant observation, at der kan være et spørgsmål om, hvis de har fundet en smart måde at optimere den på i deres UFO. Indtil vi får den idé, vil vi ikke kunne gennemskue det. Der er jo også en hel masse med forskellige niveauer af cache og... Nej, det påvirker ikke. Det ser du ikke i instruktionssættet. Du ser det, når du kommer op i mere avanceret arkitektur, ser du med IOMMU og channel controller, mainframes og sådan nogle ting. Hvor er der ikke også nogle flushes, hvis man gør det ene eller andet? Jo, men det er bare en instruktion. Men den her metode med at skille det ad, baseret på programflowet. Altså, jeg kendte alle instruktionernes længde, længe inden jeg vidste, hvad nogen af dem gjorde. Jeg kendte jump, og jeg kendte return, og jeg kendte call. Med de andre instruktioner, altså jeg havde en kraftig mistanke om no-op, ikke også? Men hvad alle de andre instruktioner gjorde, havde jeg ingen idé om det. Jeg havde en begrundet mistanke om, at den der C8, som blev brugt til page switch,
at det var en immediate byte, der kom bagefter. Men jeg er ikke i det om, hvad den gjorde ved den. Så det viser sig, at det den gør, at den siger, stopper den her byte ud på IO-enhed 8. Så den sætter 8 op på de fire adresseledninger til IO-enheden og skubber dem ud på bussen. Ikke? Og der sidder så register som, og så videre. Ikke? Men altså, så må du begynde at kigge på koden og sige, hvad kan den her kode finde på at gøre? Jeg havde fordel af, at jeg vidste, at det her var en funktionsgenerator. Ikke også? Jeg vidste, den havde et tastatur foran, jeg vidste, den havde et display. Det skrev jeg også der på ACMQ. Jeg skrev, at man kan formodentlig antage, at den har en eller anden form for betjeningspanel. For ligesom, det skal ikke være totalt anarkister, vel? Men det var egentlig for bare sådan lidt, det hjalp mig. Selv da jeg så fandt tabellen med opslagene til lysdioder, syvsegmenterne, ikke også? Det var egentlig ikke nogen stor hjælp til. Fordi der ligger bare en interop-rutine, som skifter der hen igennem, ikke også? Og præcis hvad den, om den viser frekvensen eller amplituden eller hvad den viser, det afhænger jo af andre settings og andre steder. Så det var faktisk på bagsen lidt gavn. Der hvor jeg havde mest ud af det, var faktisk sådan nogle ting som at konvertere. Den regner BCD-aritmetik for eksempel. Og det er jo en dead giveaway, fordi der sammenligner du nogle 10, ikke? Er det større end lige 10? Så har vi en carry, vi skal have flyttet over i den næste, og så trækker vi 6 fra her. Så det var faktisk den vej, jeg kom ind i instruktionen. Men jo, altså en spark ville da give en nogle problemer, indtil man fik den tøjsede idé, at de fortsatte med at eksekvere efter deres jobs. Og hvis man kom ud i noget rigtigt SIMD, så ville man nok også undre sig. Har du kigget på nogle af de der, bare som eksempel også? Der er nogen, der har forsøgt at lave shellcode, som blev eksekveret på forskellige arkitekturer også. På grund af de instruktioner, der var på den ene, der virkede så, som det blev jumper så hen til den del, hvor der var det kode, og så til noget andet. Så man har ikke sådan nogle images, hvor der er fucked up blandet instruktionssæt. Men det viser sig faktisk, at det har været brugt. Det har faktisk været brugt i virkeligheden. Inden PC'erne, der var det mest udbredte format på hjemmekomputer, det hedder S100-bussen. Som var en 8080-computer oprindeligt. Så der var 16 adresseben, 8 databen og rewrite og bla bla bla. Men du kunne købe CPU-kort med alle mulige undervisningsbuer. Der var folk, der kørte den på 80, der var folk, der kørte den på Z80, der var folk, der kørte den på 68.000. Der var også nogen, der kørte 68.009 og nogle ting. Og det viser sig, at der er faktisk folk, der har distribueret software, som selv fandt ud af det. netop ved at have sådan en lille sekvens, hvor den starter med at sige, okay, men hvis det er en 80, så er det her en jump, okay. Er det sådan en Z80, så skal vi sådan her. Og så sørger for, at det tilfældigvis er en load-akkumulator med 27 eller hvad det nu er på en 6800, så der sker ikke nogen skade ved det. Så det har faktisk været brugt live. Det er meget spøjs kode at sidde og kigge på. Og det er klart, sådan nogle ting vil... Den tager lige en formiddag nu, ikke? Indtil man får ideen og klar over, at man skal holde øje med sådan noget. Men en af de ting, som... en ting, jeg har arbejdet lidt på også, er at prøve på at sige, kan vi genkende kode automatisk? Kan vi tage en vilkårlig fil? Og lave sådan noget i den her stil. Og sige, at det der, det er 6800. Uden at skulle gå ned i disse simpelthen først. Er der statistiske mønstre, man ville kunne genkende på den enkelte CPU? Og svaret er, at det er der. De fleste af disse CPU'er, jeg kender, har nogle meget tydelige assembler signaturer. Fordi instruktioner i virkeligheden ikke er særlig godt komprimeret. Altså man spilder egentlig rigtig mange bits på at forklare meget lidt med assemblerkode, når det kommer til stykket. Der er meget stor redundans, derfor binære programmer typisk komprimerer 50%. Og de der ekstra 50%, de fortæller dig, hvad det er for noget kode. Og der kunne jeg godt forestille sig, at man kunne lave en, der kom ud og sagde, ja, det er meget godt, det dernede, det er 6800 kode, men det der over, det er Z80 kode. Alene på de mønstre, man kunne. Og man direkte kunne gøre det, så komme ud i farverne, det ved jeg. Det her, det er bare assignet tilfældige farver i den 332 RGB-mønster. Har du overvejet at gå videre og dekompilere til det her mønster? Ingen. Har du overvejet at tage skridtet videre og f.eks. oversætte til noget C2? Eller til noget, der er videre? Forløberen for den her disassembler, gjorde faktisk noget i den stil.
Jeg fandt et billigt voltmeter på eBay. Det kostede mig 2.000 euro. Det er billigt i forhold til de 12.000 euro, det kostede nyt. Det er verdens bedste voltmeter. 8,5 cm. Bygget af Hewlett-Packard og stadigvæk nyreference i metrologibranchen. Det har stået på en tysk reléfabrik i Berlin, som deres kalibreringsstandard. Og så er det rødt på eBay. Det har en, det skal kalibreres op imod en 10 volt standard og en 10 kilo standard. Og så kan det kalibrere alt muligt andet internt efter det. Og det du gør, det er, du måler forskellen, forholdet mellem en intern modstand på siden af en virkelig højkvalitets modstand og din 10 kiloohms reference og den interne spændingsreference og din 10 volts reference. Og de to forholdstal skal du gemme. For ellers skal du op på et eller andet metropilaboratorium igen og låne deres 10 kV. Og det er gemt i en NVRAM-chip, som havde en datekode fra 1989, og var en Y-type, som holder i 5 år. Så det var jeg ikke sådan skide begejstret for. Det ville jeg godt have en sikkerhedskopi af. Man kunne sagtens læse dem ud. Det er sådan set ikke så svært. Men der er ikke nogen måde for at læse dem ind igen. Og så gav jeg mig til, at disse, som bliver med firmwaren for at finde ud af, at der måtte være en måde, og fandt ud af, at der var faktisk rigtig mange sjove ting, man kunne. Man kunne blandt andet downloade koder og eksempere. Hvis der er nogen, der har tænkt sig at lave penge på sådan nogle audio-homeopater, så sådan et instrument, jeg faktisk altid til det, for det kan faktisk digitalise lyd i CD-kvalitet. Og jeg er sikker på, at man kan så godt sælge sådan nogle digitaliserede analogoptagelser, når de er lavet på verdens mest præcise måleinstrument, bygget af Hewlett Packard og sådan noget. De koster sikkert $500 stykket, jeg er sikker. Men der blev den disassembler, det er skrevet i C-kode på 68.000, det meste af det instrument. Og den disassembler, jeg lavede det, var før jeg begyndte at lave en generel disassembler, som jeg går her. Der kunne jeg gå ind, det var Green Hill C, jeg har brugt, som vi lige kan se. Der kunne jeg gå ind og sige, okay, hvis det er en C-funktion, så tager den et 4-byte, et 4-byte og 2-byte argument. Fordi det kan jeg se, den hiver af stakken. Så alle de steder, som kalder den her, de må jo have stoppet dem på stakken først. Og når du så har fundet printf-funktionen, så kan du tage formatstrengen og sige, den her kalder printf med en 4-byte og en 4-byte og en 2-byte og en 4-byte. Og det er henholdsvis en long, en point og så videre. Så får du datatype. Dem kan du selvfølgelig gennem de lokale variable, gennem de globale variable. Og pludselig så vikler det hele sig ud sådan her. Så har du alle C-funktionerne, alle deres prototyper, og en programmeringsfejl, hvor de har glemt et argument til en funktion. Men det blev så ikke brugt i den konfiguration, de kaldte det, så det gjorde ikke nogen. Der var ikke nogen fejl, der kunne manifesteres. Og det har jeg også tænkt mig at prøve her. Det er en indlysende ting at gøre, og en af de andre ting, jeg har arbejdet lidt med, det er at genkende well-known functions på deres flowstruktur. Altså for eksempel en, A to I-funktion. De fleste A to I-funktioner, det er samme kildetekst, som kommer over fra Berkeley, ikke? Eller fra A til T i det tilfælde, tror jeg. Ikke? Og de vil have den samme, de har en while, de har en if, de har så videre. Den struktur vil du kunne genkende, bare på jumpene rundt i den her funktion. Og der er jeg ret sikker på, at man kan bygge en signatur og sige, det her, den signatur kender vi. Det er A to I. Vi behøver ikke engang beskæftige os med disassemblerende. Vi er sikre på, at det er A to I, fordi det, den gør, det flow, den har, det er det flow A to I. Og tilsvarende burde man kunne genkende mange andre fundamentale funktioner. String copy, memset, alt sådan nogle ting. Så på den måde tror jeg, at man relativt nemt ville kunne skille sprog ad baseret på, hvad de er kompileret i. Men du er nødt til at vide, hvad det er for et sprog, de er kompileret i. Jeg har et enkelt 68.000 image, der er skrevet i Pascal. Og det er jo en helt anden stak end CR. Og så har jeg et, der er skrevet i Wilgol, som er en særlig intern HP-variant af Algol. Og det er simpelthen ikke lykkedes mig at skille det ad endnu. Jeg har ikke engang fundet, hvor fanden det er, de kalder deres funktion. Men det er sådan noget med, at nogle af argumenterne pusser de på stakken, og nogle af dem ligger efter selve kaldet, og så har du pillet med returadressen, før du kommer tilbage og sådan noget. Jamen, hvis ikke du mener, at Algol er smart, så skal du google Jensens device. Så vil du indrømme, at Algol kan noget, det er meget få programmeringsbrug kan.
Om du så nogensinde har brug for det, det er sådan lidt. Men ja, altså at få det ud i en anden form for højniveausprog ville være en god idé. Og det er også lidt det, at den der idé med pseudokoden kommer ind i billedet, at så kunne man kanskje prøve på at abstrahere det op på et højere niveau på den måde. Det kan da i hvert fald hjælpe til at give et hurtigere overblik. Det vil tiden vise. Men det er den hårde ende af dataarkæologi, det. Andre spørgsmål? Nogle vil tjekke med NSA, om de hørte det hele. Flere spørgsmål? Skal vi ikke sige tak til Poul Henningsen? Men det var det så.